Aalborg er en fantastisk by, og som tilflytter for Skive, så synes jeg, at man som aalborgenser har alle mulige gode grunde til at være stolt af byen. En af de grunde til, at jeg har valgt at flytte til byen, var fordi jeg tænkte, at Aalborg, det er en stor by, men samtidig så er den ikke alt for overbefolket. En anden grund var, at jeg tænkte, at Aalborg må have et fantastisk studiemiljø med masser af plads til fællesskabet, hvilket er rigtigt. Men samtidig, så når man flytter fra Skive, så er alt nærmest større end Skive. Det gør, at man nogle gange kan føle, at jeg i hvert fald nogle gange føler, at mine meninger og holdninger lidt bliver tabt i mylder og så mange andre meninger og holdninger. Og man føler lidt nogle gange, altså om man bliver set og hørt. Og det gør, at man tænker, at ens tilværelse nærmest ikke gør nogen reel forskel for nogen. Her på Alfa er vi i hvert fald overbeviste om, at alle har fortjent at blive hørt og set i deres meninger og holdninger, og at alle har en værdi. Derfor vil vi netop gerne invitere dig til at komme og være med til Alfa-kurset, som foregår over 9 uger, hvor vi sammen kan snakke om livets store spørgsmål og om tro. Vi gør det på en hyggelig måde, hvor vi starter med at spise mega lækker mad. Er vi enige? Yes. Yes. Og derefter er der et oplæg, hvor der er blandt andet omkring, hvem er Jesus? Hvad sker der, når vi beder? Er der mere mellem himmel og jord, for eksempel? Og så går vi ud i små grupper, hvor vi har en dialog her i gruppen omkring, hvad der egentlig ligger os på hjertet. Så kunne du tænke dig at være med til Alfa, som starter her den 22. september, så klik ind på vores hjemmeside olvercitykirke.dk og tilmeld dig derinde. Du kan også læse mere omkring, hvad Alfa er. Vi glæder os til at se dig den 22. september.